Nu sker der noget, Geusi. Er du klar? Prøv at se faldskærmen derhen. Når den begynder at bevæge sig, så kører vi. Den bevæger sig ikke. Ikke endnu. Så, nu sker der noget. Nå jo, den bevæger. Er du klar til din luftdåb? Og hvis kameraet falder af, så falder det af. Det er lige meget. Ja, det er lige meget. Ja. Nu! Vi flyver! Hold mod nord, hold mod nord, hold mod nord. Hold mod nord. Wow! Hvad synes du? En rutsjebane! Ja. Wow, vi flyver lige! Hvad synes du? Wow! Wow! Altså, Det er cool. så er det helt stille. Vi kan skatte mig. Jeg sætter den lige på igen. Hvad synes du? Er det ikke fantastisk? Prøv at kigge ud. Wow! Tænk, hvis vi styrter ned. Det er ikke nogen planer om, hvad vi gør. Er det fedt? Ja. Prøv at kigge ud. Jeg kan se en lille bitte ben. Ja. Husene er som dukkehus, der er meget små. Er det ikke fedt? Jo. Og en landsby. Det var vildt. Det ser næsten lige så højt op som skyerne. Jo. Men vi skal ikke helt op til skyerne. Nej, nej. Tak for det. Hvad siger du? Hvad siger du? Prøv at se, kan du se flyvepladsen dernede? Ja, det kan jeg. Ja. Det ligner en legetøjsflyveplads. Ja, det er det. Ja, det ligner en legetøjsby. Og prøv at se markerne rundt her omkring her, hvordan de er bare... Det er de der blomster, der lugter, men man bliver helt gul i hovedet. Der er godt nok mange blomster, man bliver helt... vi kan skatte igen. Hvad er der med den? Den åbner altid op. Aha. Ja. Hvad synes du om at flyve? Det er godt. Det er jeg glad for, du synes. Kameraet er ikke i hvert fald ned. Ja, det tror jeg heller ikke. Vi kunne blive venner nu. Jeg kan se det ikke i hvert fald ned. Ja, ja. Prøv at se, nu er motorflyet lige landet dernede, propelflyet. Nå jo. Så vender det rundt. Skal vi også dreje rundt til den anden side? Nej. Hvad har du lyst til? Vi er cirka i 400 meters højde, og der er termik. 400? Ja. Er det så højt som verdens største bjerg? Det er højere end det højeste punkt i Danmark. Det er 3 gange så højt som det højeste punkt i Danmark. Men Jo, det kan jeg godt se. Fordi det højeste punkt, det går cirka... kan du mærke, her puster luften os opad. Det er det, der hedder termik. Er det gået 1 minut nu, hvor vi har været oppe i luften? Ja, vi har fløjet 4 minutter, vil jeg tro. Okay, så bare 1 minut mere. Ja. Eller faktisk 3 minutter mere. Ja. Så er vi flyvet 10 minutter. Ja. Wow! Det er ligesom i en flyver. Ja. Med lufthuller, eller hvad det nu hedder. Det er sådan, når man flyver fra luften, der går opad til luften. Der... Prøv at se, der er en, der har en swimmingpool dernede. Nå jo. Nej. Så meget som letter. Nej, fordi jeg laver en blød landing. Det skal du også gøre. Prøv at se ham der. Er det ikke flot? Hvor er han? Lige op over os der. Kan du se? Hvorfor flyver han lidt mere op? Manden er højere op med os, for nu går vi ned og lander. Nej. Gør vi en fra, du kigger ind på venstrehåndsbanen, der synes jeg er løs. Se, først flyver vi forbi landingsstedet. Og nu er det, jeg begynder at bruge det her blå håndtag. Okay.
Ja. Danmark. Ja, cirka der. Halvt så høj, som det er vi nu. Ja. Jeg håber ikke, det larmer. Nej, det larmer ikke. Prøv at se, det bliver lige så blødt. Prøv at se, lige så blødt. Nej, det larmer ikke. Men det kitter bare lidt i maven. Ja, Er vi landet nu? det må man sige. Og nu er flyveturen slut. Håber du kunne lide det. Det kunne jeg godt. Fedt. Så har du fået din luftdunk som 5-årig. Jeg måtte vente 18 år, før jeg kunne flyve. Fordi du vidste ikke, der fandtes. Nej, lige præcis. Der. Og så vink til kameraet og sig farvel. Farvel. Skal jeg trykke på den nu? Hvad tryk på den nu?